Det her er den nye Dacia. Og det er det her også. Oplev den nye Sandero og Sandero Stepway i denne gennemgang. Før vi starter, så husk at du kan abonnere på vores YouTube-kanal nedenfor. Lad os komme i gang. Er du på udkig efter en attraktiv, robust og prisvenlig bil? Så vil du elske den nye Dacia Sandero. Moderne, indbydende og stadigvæk suveræn til prisen. Eller hvad med Stepway-versionen med det tydelige SUV-look skabt til hverdagens eventyr? Her foran giver de horisontale linjer sammen med de karakteristiske Y-formede LED-lygter et helt nyt look til bilen. Sammen med de nye konturer i motorhjelmen, redesign af kofangeren og de kromindrammede tågelygter skaber de et dramatisk look. Fronten på Sandero Stepway skiller sig endnu mere ud end tidligere, og kølergrillen er udsmykket med navnet Stepway. Kølerhjelm og kofanger er med til at understrege bilens off-road karakter. Men det er ikke bare et spørgsmål om styling. Den er med sin hævede undervogn og 16-tommer fælge klar til at køre ud på rå og primitive veje. Man ser med det samme de justerbare tagbøjler. Enkle og praktiske. Klassisk Dacia. Du kan bruge dem som traditionel tagregling eller på tværs som almindelige tagbøjler til cykler, bagage og lignende. Så nemt som at knipse med fingrene. Med sin skulpturelle form, 16-tommer fælge og integrerede dørhåndtag, er den nye Dacia Sandero et mix af elegance og robusthed. Lyst til mere? Så lad os se nærmere på Stepway-versionen. Med den sorte hjulkasser og beskyttelseslister er det den perfekte hverdags-SUV. Elegancen er også tydeligt udtrykt ved bilens bagende. Her har vi igen de Y-formede signaturlygter, umiskendelige både nat og dag. Bagklappen er i god harmoni med bilens linjer, og knappen til bagagerummet er stilfuldt integreret i håndtaget. Bagenden på Sandero Stepway er endnu mere kraftfuld, med bundplader, som understreger det robuste udtryk, og med den øgede frihøjde er bilen skabt til udfordrende underlag. Den nye Dacia Sandero er rummelig på alle måder. Den samlede bagagerumskapacitet er øget til 328 liter. Der er plads til picnic, udstyret til fritidsaktiviteterne og bagagen til weekendturen på én gang. Tro mod sin Dacia-DNA er bagagerummet også praktisk gennemført. To ringe i hver side og kroge i alle fire hjørner. Den nye Sandero er som skabt til os, som holder af at have god orden på tingene. Den nye Dacia Sandero rummer også løsningen til krævende last. Fleksible foldesæder gør det muligt at hjælpe til, selv når de længste ting skal fragtes. Og der er mere endnu. Den nye Dacia Sandero er længere, bredere og mere rummelig. Men tro mod sine kerneværdier. Kompakt, alsidig og økonomisk. Ideelt til familien og rummelig nok til fem voksne. Den har alt, hvad man ønsker. Med det håndfrie nøglekort som muligt ekstraudstyr låses bilen automatisk op, så snart du nærmer dig. Og bilen låser igen, så snart du forlader den. Den nye Dacia Sandero byder på udstyr af høj kvalitet, men stadig til en stærk pris. Interiøret i Sandero er som forvandlet. Ergonomiske linjer og stilfulde materialer, som er lige så behagelige at se på, som de er at røre ved. Instrumentpanelet og de polstrede døre indrammer en behagelig kabine. Og kromdetaljerne giver et ekstra finish. Det større display giver et bedre overblik.
En 8-tommer stor multimedieskærm sidder placeret højt på instrumentpanelet. Elegante udformede knapper med et digitalt display og kromlisterne på knapper til aircondition fuldender det stilsikre look. Forbedret sædedesign og materialevalg sikrer komforten. Nakkestøtterne er formet som et komma og gør det nemt at orientere sig bagud og holde øje med børnene. Bagsædet har plads til tre voksne eller to standard Isofix børnesæder. Der er praktiske små depoter til opbevaring rundt omkring i kabinen. I alt bliver det til 21 liter. I armlænet, bag forsæderne, i dørene og selvfølgelig i handskerummet. Der er endda også en krog til tasken eller indkøbsposen. I den nye Dacia Sandero er der tænkt på alt. Den gør det nemt at oplade dine elektroniske enheder. En USB-port findes ved rattet beregnet til din smartphone. En anden USB-port samt et 12-volt-stik sidder under knappen til aircondition. Og yderligere et 12-volt-stik er placeret bag på armlænet, tiltænkt personer på bagsædet. Nu sidder du behageligt. Dine passagerer har fundet sig godt til rette. Nu er det bare at trykke på start. Med det nye multimediesystem i den nye Dacia Sandero er teknologien serveret på et sølvfad. Alle de vigtige funktioner betjenes via den 8-tommer store skærm, som er let vinklet imod dig. Det intuitive system giver dig adgang til alle bilens data og EcoDrive-oversigten, som hjælper dig med at køre fleksibelt og økonomisk. Navigationssystemet er lige så enkelt, som det er smart. Indtast en adresse, og så guider bilen dig til den bedste rute derhen. MediaNav-systemet giver også nem adgang til radio og musik. Du kan forbinde din telefon via Apple CarPlay eller Android Auto, og få adgang til alle dine foretrukne apps. Som for eksempel WhatsApp eller Spotify, så du kan lytte til din yndlingsmusik. Der er også mulighed for en særlig smartphone-app, som gør, at du kan betjene din mobil uden at fjerne hænderne fra rattet, og som er kompatibel med den trådløse oplader. Vælger du startversionen uden MediaNav, tilbyder den nye Dacia Sandero en anden smart og praktisk multimedieløsning. I stedet for den centrale skærm er det muligt med en mobilholder at omdanne din smartphone til et kontrolpanel takket være Dacia Media Connect-appen. Denne app samler alle funktionerne som økonomisk kørsel, radio, musik og navigation. Praktisk, ikke? Du kan indstille appen efter dine behov og dine foretrukne genveje og mest brugte funktioner. Det er også nemt at komme på talefod med den nye Dacia Sandero. Du kan aktivere stemmekontrol via Siri eller Android med en knap på rattet. Fra rattet kan du også betjene radio, musik og bladre gennem dine kontakter, alt sammen uden at fjerne øjnene fra vejen. Maksimal funktion, minimal distraktion. De intelligente sikkerhedssystemer i den nye Dacia Sandero beskytter og assisterer dig i din kørsel, samtidig med at de giver dig tryghed bag rattet. Den automatiske nødbremse fungerer ved hjælp af en radar, som er placeret i kølergrillen. Den er med til at opdage forhindringer og advare dig i tilfælde af kollisionsrisiko. Systemet bremser også automatisk, hvis du ikke selv når det. Fartpilot, hastighedsbegrænser, dæktryksmåling og blindvinkelalarm er også tilgængelige. For endnu større sikkerhed er der tilføjet to ekstra airbags. I alt beskytter 6 airbags dig og dine passagerer. Hvis nødvendigt, kontakter nødopkaldssystemet eCall automatisk alarmcentralen. En SOS-knap giver dig mulighed for at lave et direkte nødopkald. Den nye Dacia Sandero kommer også med forbedret parkeringshjælp.
Der er ikke blot sensorer bagtil, men nu også foran. Bakkameraet er desuden forsynet med dynamiske hjælpelinjer, som viser bilens bane. Det er nu nemmere end nogensinde at mestre parallelparkering. Den nye Dacia Sandero er robust og til en stærk pris, og den er også en fornøjelse at køre i. Elektronisk styring gør den nemmere at dreje. 36% nemmere for at være præcis. Den er let og agil og nem at parkere i byen. Men den kører også behageligt på landevejen med sin præcise styring. Du vil værdsætte de adskillige muligheder for at indstille kørepositionen, så den passer perfekt. Rattet kan både højdejusteres og flyttes i længderetningen tættere eller længere væk fra dig. Førersædet kan hæves hele 7 cm. Og både ryg og armlæn er justerbare. Kør med optimal komfort, uanset din højde. Du kan koble af og fokusere på vejen. Den nye Sandero registrerer automatisk sol, lys og regn og indstiller lygter og vinduesviskere efter forholdene. Automatgearet fuldender den afslappende kørsel. Du skal blot bruge speeder og bremse og nyde turen. Den elektroniske parkeringsbremse aktiveres, når motoren standser, og deaktiveres igen, når bilen sættes i gang. Kort sagt, du vil elske at køre den nye Sandero. Den nye generation af Sandero er agil, robust og kompakt. Den er et selvsikkert udtryk for Dacias filosofi. Stilfuld design, robust karakter, men uden alt det unødvendige. Alt hvad du skal bruge inden for et fornuftigt budget. Nu mangler vi bare at se lidt på farverne. De er lige så markante, som de er i øjefaldene. Glacier White, Comet Grey, Highland Grey, Pearl Black, Fusion Red, Moonstone og ikke at glemme Iron Blue. Tak fordi du så med. Vi håber, du nød præsentationen og fik svar på dine spørgsmål om den nye Dacia Sandero. Hvis du fandt videoen informativ, så abonner gerne på vores YouTube-kanal. Ønsker du yderligere information, så besøg vores hjemmeside. Vi ses til en prøvetur hos din nærmeste Dacia-forhandler.